Oplysning. Jamen, jeg skal have fat i Omar. I hvem? Omar. Omar. Ja. Hvem er Omar? Hvor bor han henne? Han bor i Hellerød. Hellerød? Det kan du finde sted Hellerød? Du skal skrive H. Jeg tror lige, du skal tale lidt langsomt, hvis jeg skal forstå, hvad du siger. Ja, okay. طيب. Jeg hedder Mahmoud Igos. Jeg skal have fat i telefon, han hedder Omar. Ja. Hvor bor han henne? Han bor i han bor i Hellerød. Er det en by? Ja, jeg ved ikke, hvad Hellerød. Hallo? Ja. Jeg skal have fat i Omar. Han bor i Hellerød. Hillerød. Ja. Har du nogen adresse? Ja, jeg tror, hvad var det? Ja, jeg tror, det var tredje celle til... Til stille! Jeg tæller telefonen. Jeg tror, det var tredje celle til venstre et eller andet. Jamen, ved du, hvad vejen her? Jamen, jeg tror, den hedder... Hassel et eller andet. Parkvej et eller andet. Hassel Parkvej. Hallo, til stille! Hassel. Hvad siger du? Hassel Parkvej? Hassel Parkvej. Hassel Bakken, det kan den godt gøre. Hvad husnummer er det så? Hvad var det? Nummer 2? Nummer 2, ikke? Ja, du og det en. Jeg har ikke nogen telefon på nummer 2. Nej, du og det en. Og der er ingen på Hassel Bakken, der står som Omar. Jeg skal selv finde det. Du og det en. Jeg siger, der er ikke nogen på Hassel Bakken, der står som Omar. Hvad, står der ikke Omar? Ikke på Hassel Bakken. Nej. Nå, men, hvad halder det? Hvorfor du siger nej? Ja, der er en Omar på Møllebakken. Kan det være det, du mener? Men jeg kunne jo. Jeg kunne. Jeg siger, der er en her Omar på Møllebakken. Kan det være det, du mener? Ah. Hvad var det, han boede i? Var det ikke? Det var Møllebakken. Møllebakken har en Omar. Nå, hvad halder han efternavn? Sura. Ja, jeg kender ham godt. Hvad halder nummer? Er det ham, du mener? Ja. Hvad var det? Var det Sura? Hvad var det? Efternavn. Er det ham, du mener? Omar Sura? Ja, det er Sura. Ja, han har 3 mobilnumre. طيب. Hvad siger du? طيب. Hvad halder det? Jeg ved det. Jeg har savnet ham i lang tid. Jeg har ikke set ham i lang tid. Nå. Han er min gode ven. Jeg har ikke set ham i lang tid. Hvorfor du trykker på knapper? Vil du have de 3 mobilnumre, der står der? Ja, tak. Skal jeg sige dem til dig, eller vil du have det sendt som en sms? Nej, du bare sig det til mig, så ja. Dagen er 6022. 6023. 6022. 5023. 46 76. 47 77. طيب, tak. طيب. Du hører Jamen, oplysning. jeg skal have fat i Omar.